Velkommen til Hudlihud, det nye talkshow, hvor jeg er vært. I dag får vi besøg af en dejlig mand. Han hedder Otto von Trankenburg og hader ost. Her kommer han. Goddag Otto von Trankenburg. Hvordan har du det i dag? Fint. Hvorfor har du en hovedbundsmassør på hovedet? Det kan jeg ikke svare dig på. Hvorfor kan du nu ikke det? Fordi det kan jeg ikke. Altså, det gør meget nytte, men jeg kan ikke sige hvorfor. Nå, men så må jeg hellere spørge om et andet spørgsmål. Hvad laver du i din fritid? Det ved jeg ikke. Jeg har hørt, du har haft en ven her på det sidste. Ja. Og han hedder vist nok... Hovedmassør, han sidder lige her. Nej, det er ikke ham. Vi kan lige få ham på videobånd her. Kæft, jeg er træt, mand. Det er helt sindssygt. Øj, jeg kan godt falde i søvn nu. Nå, godnat. Han var vel nok fin, var. Altså, det er din ven. Jeg kan ikke huske, hvad han hedder. Nej, han hedder Dorte. Og er en lækker tøs. Til min kæreste. Jamen, det er jo en dreng. Ja, men han hedder jo Dorte. Ikke? Der kan jeg godt se din pointe. Ja.